Koranen kapitel 4, kvinder. I Guds navn, den venlige, den omsorgsfulde. O, folk, vær opmærksom på jeres Herre, som skabte jer af en sjæl, og fra den skabte dens mage, og fra dem spredtes utallige mænd og kvinder. Er Gud, som I spørger om, og familieforhold. Gud våger over jer. Giv forældreløse børn deres ejendele, erstat ikke godt med dårligt, eller forbrug deres ejendele ved at kombinere dem med dine egne, det er en stor synd. Hvis du er bekymret for at være uretfærdig over for forældreløse børn, så gift dig med de kvinder, du elsker, 2, eller 3, eller 4. Hvis du er bekymret for at være uretfærdig, så 1, eller hvad du allerede har. På den måde er det mere sandsynligt, at du undgår fordomme. Giv kvinderne deres gaver med taknemmelighed. Men hvis de frivilligt giver afkald på noget af det, så tag det og nyd det, som du vil. Giv ikke den rigdom, Gud har givet dig, til umodne mennesker. Men sørg for dem, klæd dem på, og tal venligt til dem. Vurder de forældreløse børn for at se, om de er klar til ægteskab. Hvis du finder dem modne nok, så giv dem deres rigdom tilbage. Og spil den ikke i en fart, før de vokser op. De rige skal ikke kompenseres, men de fattige kan tage sig rimeligt betalt. Når du afleverer deres formue, så får det bevidnet. Gud er en tilstrækkelig kontrollant. Mænd får en andel af det, forældre og slægtninge efterlader sig, og kvinder får en andel af det, forældre og slægtninge efterlader sig, uanset om det er lidt eller meget, en juridisk andel. Hvis slægtninge, forældreløse og trængende deltager i uddelingen, tilbyd dem noget og tal pænt til dem. De, der er bekymrede for deres svage børns skæbne, hvis de efterlader dem, bør frygte Gud og sige passende ord. De, der fortærer den forældreløses rigdom, fortærer ild i deres maver, og de vil blive stegt i en flamme. Gud instruerer jer om jeres børn, manden får en lige stor andel af 2 kvinder. Hvis de er døtre, mere end 2, får de 2/3 af det, han efterlader. Hvis der kun er 1, får hun halvdelen. Forældrene får hver en 6/6 af det, han efterlader sig, hvis han havde børn. Hvis han ikke havde børn, og hans forældre arver efter ham, får hans mor en 1/3. Hvis han havde søskende, får hans mor en 6/6. Efter opfyldelse af et hvert testamente eller gæld. Dine forældre og dine børn, du ved ikke, hvem der fortjener mest. Dette er Guds lov. Gud er vidende og retfærdig. Du får halvdelen af det, dine koner efterlader sig, hvis de ikke havde børn. Hvis de havde børn, får du en 1/4 af det, de efterlader sig, efter opfyldelse af et eventuelt testamente eller gæld. De får en 1/4 af det, du efterlader dig, hvis du ingen børn har. Hvis du har børn, får de en 1/8 af det, du efterlader dig. Efter opfyldelse af testamente eller gæld. Hvis en mand eller en kvinde hverken efterlader sig forældre eller børn, men han havde en bror eller en søster, får hver af dem en 6/6. Hvis der er flere søskende, deler de en 1/3, efter opfyldelse af et hvert testamente eller gæld, uden fordomme. Dette er Guds vilje. Gud er den vidne, den blide. Dette er de grænser, Gud har sat. Den, der adlyder Gud og hans sendebud, vil han lukke ind i haver, hvor floder flyder, for at blive der for evigt. Det er den store succes. Men den, der er ulydig mod Gud og hans sendebud og overskrider hans grænser, vil han kaste i ilden for at blive der for evigt, og han vil lide en ydmygende straf. Hvis nogen af jeres hustruer begår ægteskabsbrud, skal I have 4 vidner blandt jer imod dem. Hvis de vidner, skal I spærre dem inde i deres hjem, indtil døden tager dem, eller indtil Gud åbner en vej for dem. Hvis 2 mænd blandt jer begår det, så straf dem begge. Men hvis de angrer og forbedrer sig, så lad dem være i fred. Gud er forløser og barmhjertig. Gud accepterer omvendelse fra dem, der begår forseelser af uvidenhed og så omvender sig kort tid efter. Disse, Gud vil acceptere deres omvendelse. Gud er den vidne, den vise. Omvendelse accepteres ikke fra dem, der begår uret, før han, når døden nærmer sig en af dem, siger, nu omvender jeg mig, ej heller fra dem, der dør som vantro. Disse, vi har forberedt en smertefuld straf til dem.
som tror. Det er ikke lovligt at arve kvinder mod deres vilje. Tving dem ikke til at tage noget tilbage, som du har givet dem, medmindre de begår direkte utroskab. Lev med dem i venlighed. Hvis du ikke kan lide dem, kan du måske ikke lide noget, som Gud har lagt meget godt i. Og hvis du vil tage en kone i stedet for en anden, selvom du gav en af dem en formue, skal du ikke tage noget tilbage. Vil du tage det tilbage på bedragerisk og syndig vis? Hvordan kan du tage det tilbage, efter at I har nydt hinandens intimitet, og de har modtaget en højtidelig forpligtelse fra dig? Gift dig ikke med de kvinder, dine fædre giftede sig med, bortset fra det, der allerede er sket. Det er upassende, uanstændigt og har dårlige konsekvenser. Du er forbudt dine mødre, dine døtre, dine søstre, dine faderlige tanter, dine moderlige tanter, din brors døtre, din søsters døtre, dine ammende mødre, der ammede dig, dine søstre gennem amning, dine koners mødre og dine svigerdøtre, der er under dit værgemål, født af koner, du har indgået, men hvis du ikke har indgået, er der ingen skyld på dig. Og konerne til dine genetiske sønner, og at gifte sig med 2 søstre samtidig, bortset fra det, der allerede er sket. Gud er tilgivende og barmhjertig. Og alle gifte kvinder, undtagen dem, du har lovligt. Dette er Guds bud, som er bindende for jer. Dem uden for disse grænser er tilladt for dig, forudsat at du søger dem i lovligt ægteskab, med gaver af din ejendom, søger ægteskab, ikke prostitution. Hvis du ønsker at nyde dem, skal du give dem deres brudegaver, en juridisk forpligtelse. Du begår ingen fejl ved at gå med til at ændre brudegaverne. Gud er den alvidende og alvise. Hvis en person ikke har råd til at gifte sig med frie troende kvinder, kan han gifte sig med troende tjenestepiger under din kontrol. Gud ved alt om din tro. Du er en af de andre. Gift dig med dem med deres værgers tilladelse, og giv dem deres retmæssige ydelser, at blive beskyttet, ikke at begå ægteskabsbrud eller tage hemmelige elskere. Hvis de begår ægteskabsbrud efter ægteskabet, er deres straf halvdelen af frie kvinders. Dette er for dem af jer, der frygter at falde i dekadence. Men det er bedre for dig at øve dig i selvbeherskelse. Gud er tilgivende og venlig. Gud har til hensigt at gøre tingene klare for dig, at lede dig på samme måde som dem, der har været før dig, og at tilgive dig. Gud er opmærksom og vis. Gud har til hensigt at acceptere din omvendelse, men de, der forfølger deres lyster, vil have dig til at afvige langt fra stien. Gud har til hensigt at lette din byrde, mennesket blev skabt svagt. Som tror, forbrug ikke andres rigdomme uærligt, men handl efter gensidig overenskomst. Og slå ikke jer selv ihjel. Gud er barmhjertig mod jer. Den, der gør det af fjendtlighed og retfærdighed, ham vil vi kaste i ilden. Og det er nemt for Gud. Hvis du undgår de forbudte store synder, sletter vi dine ugerninger og lukker dig ind gennem en ærens portugisisk begær ikke det, som Gud begunstiger andre med mænd for en del af det, de har fortjent, og kvinder for en del af det, de har fortjent. Bed Gud om en del af hans gunst. Gud ved alt. Hvad forældre og elskede efterlader sig, har vi udpeget som arvinger til dem. Og dem, som jeres højre hænder har indgået kontrakt med, giv dem deres andel. Gud er vidne til alt. Mænd er kvinders beskyttere, fordi Gud gav nogle fordele frem for andre, og fordi de bruger deres rigdom. Gode kvinder er loyale. De beskytter, som Gud forventer, at de skal beskytte. Dem, hvis dårlige opførsel du frygter, advar dem, lad dem så ligge i sengene, og discipliner dem derefter. Hvis de adlyder dig, skal du ikke bruge nogen midler mod dem. Gud er den højeste, den største. Hvis du frygter fjendtlighed mellem de to, så udpeg en mægler fra hans familie og en mægler fra hendes. Hvis de ønsker at blive forsonet, vil Gud genoprette harmonien mellem dem. Gud er den vidne, eksperten. Tilbed Gud og associer intet med ham. Og vær venlig mod forældre, slægtninge, forældreløse børn, fattige, den nære nabo, den fjerne nabo, nære venner, den rejsende og dine tjenere. Gud bryder sig ikke om den arrogante blærerøv. De, der er nærige, fortæller andre, at de skal være nærige, og de skjuler de tjenester, som Gud har skænket dem.
Vi har forberedt en ydmygende straf til de vantro. Dem, der bruger deres penge på at blære sig, og som ikke tror på Gud og den yderste dag. Den, der tager Satan som ven, sikke en dårlig ven. Hvad ville de have mistet, hvis de havde troet på Gud og den yderste dag og doneret af det, Gud gav dem? Gud kender dem godt. Gud begår aldrig et atoms vægt af uretfærdighed. Og hvis der er en god gerning, mangedobler han den, og han giver en enorm belønning. Hvordan vil det være, når vi bringer et vidne fra hvert samfund, og vi bringer dig som vidne mod disse? På den dag vil de vantro, der ikke adlød sendebudet, ønske, at jorden var jævnet med jorden. De vil ikke være i stand til at skjule for Gud, hvad de sagde. O I, som tror, bed ikke beruset, før I ved, hvad I siger, heller ikke efter sex, med mindre I er på rejse, før I har vasket jer. Hvis du er syg, er ude at rejse, har været på toilettet, har haft sex med kvinder og ikke kan finde vand, så skyld med rent sand, tør dit ansigt og dine underarme. Gud er benådning, tilgivelse. Har du ikke set dem, der har modtaget en del af bogen? De køber vildledning og ønsker, at du skal forvilde dig væk fra stien. Men Gud kender dine fjender. Gud er tilstrækkelig beskytter og hjælper. Nogle jøder tager ordene ud af deres sammenhæng og siger, vi hører og adlyder ikke, og vi hører uden at lytte, og iagttag os. De vrider deres tunger og fornærmer religionen. Hvis de havde sagt, vi hører og adlyder, og lad os lytte, og giv os jeres opmærksomhed, ville det have været bedre for dem og mere passende. Men Gud fratager dem sin godhed på grund af deres vantro. Kun nogle få af dem tror. O I, som har modtaget skriften, tro på det, vi har åbenbaret. Det bekræfter, hvad I har, før vi udsletter ansigter og vender vrangen ud på dem eller forbander dem, som vi forbandede sabbatsfolket. Guds befaling bliver altid udført. Gud tilgiver ikke at omgås ham, men han tilgiver alt, hvad der er mindre end det, til hvem han vil. Den, der associerer sig med Gud, har opfundet en alvorlig synd. Har du ikke set dem, der kræver renhed for sig selv? I stedet renser Gud, hvem han vil, og de vil slet ikke blive mishandlet. Se, hvordan de finder på løgne om Gud. Det er i sig selv en åbenlys synd. Har du ikke set dem, der har modtaget en del af bogen? De tror på overtro og onde kræfter, og de siger om de vantro, de er bedre vejledt end de troende. Gud forbandede dem. Den, Gud forbander, finder du ingen hjælper til. Eller har de en del af suveræniteten? Hvis de havde, ville de ikke give folk noget. Eller misunder de folk for det, Gud har givet dem af sin nåde. Vi gav Abrahams familie skriften, visdom og et stort kongerige. Nogle troede på det, og andre holdt sig væk fra det. Helvede er nok inferno. De, der afviser vores meddelelser, vi vil brænde dem i en ild. Når deres skind er kogt, vil vi erstatte dem med andre skind, så de smager lidelse. Gud er mægtig og vis. Hvad angår de troende, der gør gode gerninger, vi vil give dem adgang til haver med floder, der flyder under dem, så de kan blive der for evigt. De vil få rene ægtefæller, og vi vil give dem adgang til rigelig skygge. Gud befaler dig at tilbagelevere tillid til deres ejere, og når du dømmer mellem mennesker, skal du dømme med retfærdighed. Guds instruktioner til dig er fremragende. Gud er lytter og seer. O I, som tror, adlyd Gud, adlyd sendebudet og dem af jer, der har myndighed. Hvis I er uenige om noget, så henvis det til Gud og sendebudet, hvis I tror på Gud og den yderste dag. Det er den bedste løsning. Har du ikke set dem, der hævder at tro på det, der blev åbenbaret for dig, og på det, der blev åbenbaret før dig, men som søger tyranniske lovgivningskilder, selvom de blev beordret til at afvise dem? Satan ønsker at trække dem langt væk. Når de får at vide, kom til det, Gud har åbenbaret, og til budbringeren, ser du hyklerne undgå dig helt og aldeles. Men når en katastrofe rammer dem på grund af det, de har gjort, kommer de til dig og sværger ved Gud, vi ønskede kun god vilje og harmoni. Gud ved, hvad der er i deres hjerter. Så tilgiv dem, rådgiv dem, og tal veltalende til dem, så det kan trænge ind i deres sind. Vi sendte ikke noget sendebud, men for at blive adlydt,
som Gud befalede. Hvis de, da de mishandlede sig selv, var kommet til dig og havde bedt om Guds tilgivelse, og budbringeren havde bedt om deres tilgivelse, ville de have fundet Gud eftergivende og venlig. Ved din Herre, de er ikke troende, før de gør dig til dommer i deres tvister, og accepterer din beslutning uden forbehold, og forpligter sig fuldt ud. Hvis vi havde befalet dem, opgiv jeres liv, eller forlad jeres hjem, ville kun nogle få af dem have gjort det. Hvis de havde gjort, hvad de blev bedt om, ville det have været bedre for dem og et mere solidt grundlag. Så ville vi have givet dem en stor belønning. Og vi ville have ledt dem på rette vej. Den, der adlyder Gud og budbringeren, er blandt dem, som Gud favoriserer, profeterne, de oprigtige, vidnerne og de retfærdige. Sikke et fremragende fællesskab. Det er Guds nåde. Gud er alt i tilstrækkelighed, den vidne. Som tror, tag jeres forholdsregler og mobiliser i grupper, eller mobiliser sammen. Nogle af jer halter bagefter. Når I får et tilbageslag, siger han, det er Guds gunst for mig, at jeg ikke blev martyr sammen med dem. Men når Gud favoriserer dig, som om der ikke var kærlighed mellem dig og ham, siger han, hvis bare jeg var sammen med dem, ville jeg have opnået en stor sejr. Lad dem, der sælger dette liv for det hinsides, kæmpe på Guds vej. Den, der kæmper på Guds vej og derefter bliver dræbt, eller han opnår sejr, vi vil give ham en stor belønning. Hvorfor skulle du ikke kæmpe på Guds vej, mens hjælpeløse mænd, kvinder og børn råber, vor Herre, frels os fra denne by med grusomme mennesker, og giv os en beskyttende hjælper. Troende kæmper på Guds vej, men ikke troende kæmper på overtrædernes vej. Så kæmp mod Satans allierede. Satans list er svag. Så du ikke dem, der fik at vide, behersk jeres hænder, bed og giv velgørenhed. Men da de blev beordret til at kæmpe, frygtede en gruppe af dem folk, som man bør frygte Gud, eller endda mere. Og de sagde, vor Herre, hvorfor beordrede du os til at kæmpe? Kunne du ikke have udskudt det en smule? Sig, fornøjelserne i dette liv er få, mens det hinsides er meget bedre for de retskaffende, og I vil slet ikke blive mishandlet. Uanset hvor du er, vil døden indhente dig, selvom du var i befæstede tårne. Når der sker noget godt for dem, siger de, det er fra Gud. Men når der sker dem noget ondt, siger de, det er fra dig. Sig, det er alt sammen fra Gud. Hvad er der i vejen med disse mennesker, at de næsten ikke forstår, hvad de får at vide? Alt det gode, der sker for dig, er fra Gud. Og alt det dårlige, der sker for dig, er fra dig selv. Vi sendte dig som budbringer til mennesker, og Gud er et tilstrækkeligt vidne. Den, der adlyder budbringeren, adlyder Gud. Og den, der vender sig bort, vi sendte dig ikke som deres vogter. De siger, vi vil adlyde. Men når de forlader dit nærvær, tilbringer en gruppe af dem natten med at konspirere imod det, du sagde. Men Gud registrerer, hvad de planlægger. Så ignore dem og stol på Gud. Gud er en tilstrækkelig beskytter. Tænker de ikke over Koranen? Hvis den kom fra en anden end Gud, ville de have fundet mange selvmodsigelser i den. Når et budskab om krig eller fred når dem, udsender de det. Hvis de havde henvist det til budbringeren og til dem med autoritet, ville de, der kan fortolke det, have forstået det. Uden Guds nåde og venlighed mod jer, ville de fleste af jer have fulgt Satan. Så kæmp på Guds vej, du er kun ansvarlig for dig selv. Og opmunter de troende. Måske vil Gud lægge en dæmper på de vantros magt. Gud er større i magt og strengere i straf. Den, der taler for en god sag, fordel i dens fordele. Og den, der taler for en dårlig sag, for de. Og tag ingen af dem som allierede eller hjælpere. Bortset fra dem, der er i familie med folk, som du har en traktat med, eller som kommer til dig, fordi deres hjerter tøver med at kæmpe mod dig eller deres eget folk. Hvis Gud havde villet det, ville han have givet dem magt over jer, og så ville de have kæmpet mod jer. Hvis de trækker sig tilbage og ikke kæmper mod jer og tilbyder jer fred, så giver Gud jer ingen undskyldning mod dem. Andre ønsker at være på god fod med dig og deres folk. Men når de bliver fristet af civil uenighed, kaster de sig ud i det. Hvis de ikke trækker sig tilbage,
tilbyder dig fred eller ophør med deres fjendtlighed, skal du gribe dem og henrette dem, hvor du end finder dem. Vi gav dig udtrykkelig tilladelse til at angribe disse mennesker. Det er forbudt for en troende at dræbe en anden troende, undtagen ved et uheld. Enhver, der ved et uheld dræber en troende, skal sætte en troende fange fri og betale erstatning til offerets familie, medmindre de giver afkald på det som velgørenhed. Hvis offeret tilhørte et folk, der er fjendtligt indstillet over for dig, men er troende, så er kompensationen at sætte en troende fange fri. Hvis han tilhørte et folk, som du har en traktat med, skal betalingen gives til hans familie og frigive en troende fange. De, der ikke har råd til det, skal faste i 2 på hinanden følgende måneder som anger til Gud. Gud er vidne og vis. Den, der frivilligt dræber en troende, straffes med helvede, hvor han vil forblive for evigt. Og Guds vrede og forbandelse falder over ham, og han har forberedt forfærdelige lidelser for ham. O I, som tror, når I begiver jer ud på Guds vej, så vær forsigtige. Hvis nogen hilser på dig i fred, så ikke, du er ikke troende, fordi du ønsker verdslige goder. Gud har rigdom i overflod. Det var sådan, du var engang, og Gud begunstigede dig, så vær åben og ærlig. Gud er klar over, hvad du gør. De troende, der blev tilbage, bortset fra dem, der var fysisk eller økonomisk ude af stand til det, er ikke ligeværdige med dem, der kæmper med deres liv og rigdom på Guds vej. Gud favoriserer til en vis grad de stræbende med deres rigdom og liv frem for de inaktive. Men Gud lover godhed til begge. Alligevel favoriserer Gud de stræbsomme over de inaktive med en fremragende belønning. Høj rækker fra ham, tilgivelse og barmhjertighed. Gud er tilgivende og barmhjertig. Mens englene tager sjælene fra dem, der har mishandlet sig selv, vil de spørge, hvad var der galt med jer? De vil svare, vi var svage og sårbare i landet. De vil spørge, var Guds jord ikke stor nok til, at I kunne udvandre? Disse, deres bolig er helvede, en forfærdelig destination. Bortset fra de undertrykte blandt mænd, kvinder og børn, som ikke har midlerne til at handle og ikke kan finde en vej ud. Disse, Gud kan godt tilgive dem. Gud er nådig og tilgivende. Den, der udvandrer på Guds vej, vil finde mange tilflugtssteder og overflod på jorden. Den, der forlader sit hjem for at udvandre til Gud og hans budbringer, og som bliver indhentet af døden, hans erstatning falder på Gud. Gud er tilgivende og venlig. Når du rejser i landet, kan du forkorte bønnen uden at føle dig skyldig, hvis du frygter at blive angrebet af de vantro. De vantro er dine åbenlyse fjender. Når du er blandt dem og leder dem i bøn, så lad en gruppe af dem stå sammen med dig og bære deres våben. Når de så har gjort deres knæfald, så lad dem trække sig tilbage, og lad en anden gruppe, som ikke har bedt endnu, komme frem og bede sammen med dig, og lad dem tage deres forholdsregler og våben. De vantro vil gerne have jer til at forsømme jeres våben og udstyr, så de kan angribe jer i et enkelt angreb. Hvis du lider af regn eller sygdom, begår du ikke en fejl ved at lægge dine våben fra dig, men tager dine forholdsregler. Gud har forberedt en ydmygende straf til de vantro. Når du er færdig med at bede, så tænk på Gud, stående, siddende eller på siden. Når du så føler dig tryg, beder du bønnen. Bønnen er en pligt for de troende på bestemte tidspunkter. Tøv ikke med at forfølge fjenden. Hvis du lider, lider de ligesom dig. Men du forventer af Gud, hvad de ikke kan forvente. Gud er alvidende og vis. Vi åbenbarede bogen for jer, som indeholder sandheden, så I kan dømme blandt folk, som Gud har vist jer. Og støt ikke forrædere. Bed Gud om tilgivelse. Gud er tilgivende og barmhjertig. Du skal ikke bede for dem, der bedrager sig selv. Gud elsker ikke den bedrageriske synder. De gemmer sig for mennesker, men de kan ikke gemme sig for Gud. Han er med dem, mens de planlægger med ord, som han misbilliger. Gud forstår, hvad de gør. Der står du og forsvarer dem i dette verdslige liv, men hvem vil forsvare dem mod Gud på opstandelsens dag? Eller hvem vil være deres advokat? Den, der gør ondt eller begår uret mod sig selv og derefter beder Gud om tilgivelse, vil finde Gud tilgivende og barmhjertig. Den, der synder, fortjener det mod sig selv.
Gud er vidende og vis. Den, der begår en fejl eller en synd og bebrejder en uskyldig, har begået bagvaskelse og åbenlys synd. Hvis det ikke var for Guds barmhjertighed og godhed mod dig, ville en gruppe af dem have vildledt dig. Men de vildleder kun sig selv, og de kan ikke skade jer på nogen måde. Gud åbenbarede bogen og visdommen for jer, og han lærte jer, hvad I ikke vidste. Guds gunst mod jer er stor. Der er intet godt i de fleste af deres hemmelige møder, undtagen når de taler for næstekærlighed, venlighed eller forsoning mellem mennesker. Den, der gør dette, søger Guds godkendelse, vi vil give ham en stor belønning. Efter at vejledningen blev gjort klar, vil enhver, der modsætter sig sendebudet og følger en anden vej end de troendes, vi vil lede ham i hans valgte retning og sende ham til helvede, en frygtelig destination. Gud tilgiver ikke, at man forbinder andre med ham, men han tilgiver alt, hvad der er mindre end det, til hvem han vil. Den, der forbinder andre med Gud, er kommet langt på afveje. De påkalder kun kvinder i hans sted. De påkalder kun en oprørsk djævel. Gud forbandede ham. Han sagde, jeg vil tage min del af dine tjenere. Og jeg vil vildlede dem, og jeg vil lokke dem, og jeg vil få dem til at skære ørerne af kvæg, og jeg vil få dem til at ændre Guds skaberværk. Den, der tager Satan som sin herre i stedet for Gud, har lidt et åbenlyst tab. Han lover dem noget og giver dem håb. Men Satan lover dem kun bedrag. De her, deres hjem er helvede, og de vil ikke undslippe det. De, der tror og gør gode gerninger, vi vil lade dem komme ind i haver, hvor floder flyder, og hvor de vil blive for evigt. Guds løfte er sandt. Hvilke ord er mere præcis end Guds? Det er ikke i overensstemmelse med dine ønsker, og heller ikke i overensstemmelse med bibelfolks ønsker. Den, der gør ondt, kommer til at betale for det og vil ikke finde nogen beskytter eller hjælper ud over Gud. Men enhver, der arbejder retfærdigt, hvad enten det er en mand eller en kvinde, og som er troende, de vil komme i paradis, og de vil ikke blive mishandlet overhovedet. Hvem er bedre i religion end den, der underkaster sig Gud fuldstændigt, gør det gode og følger monoteisten Abrahams tro? Gud tog Abraham til sig som en ven. Alt i himlen og på jorden tilhører Gud. Gud omgiver alt. De rådfører sig med jer om kvinder. Sig, Gud instruerer jer om dem, ud over det, der er reciteret for jer i bogen, om forældreløse kvinder, som I tilbageholder det, der er foreskrevet for dem, og som I ønsker at gifte jer med, og om hjælpeløse børn, behandl forældreløse retfærdigt. Uanset hvad godt du gør, så vil Gud det. Hvis en kvinde frygter at blive mishandlet eller forsømt af sin mand, er det ikke deres skyld at forlige deres uoverensstemmelser. Forsoning er det bedste. Men folk har en tendens til at være egoistiske. Hvis du er retskaffen og betænksom, så er Gud klar over, hvad du gør. Du vil ikke kunne behandle kvinder lige, selv om du gør dit bedste. Men lad være med at hælde så meget til den ene, at du lader den anden hænge. Hvis du forsoner dig og handler retfærdigt, Gud er tilgivende og barmhjertig. Hvis de skilles, vil Gud sørge for hver af dem fra sin overflod. Gud er stor og vis. Alt i himlene og på jorden tilhører Gud. Vi befalede dig og bibelmenneskene før dig, vær bevidst om Gud. Men hvis du nægter, alt i himlen og på jorden tilhører Gud. Gud er, uden behov, værdig til lovprisning. Alt i himlen og på jorden tilhører Gud. Gud er nok som forvalter. Hvis han vil, kan han få jer til at forsvinde, o mennesker, og bringe andre til. Gud kan gøre det. Den, der ønsker belønningen i dette liv, Gud har belønningen i dette liv og det næste. Gud er lytter og observatør. O I, som tror, vær Guds vidner for retfærdighed, selv om det er mod jer selv, jeres forældre eller jeres kære. Uanset om nogen er rig eller fattig, tager Gud sig af begge dele. Så følg ikke jeres ønsker i stedet for at være retfærdige. Hvis du fordrejer eller nægter, Gud er klar over, hvad du gør. O I, som tror, tro på Gud og hans sendebud og den bog, han åbenbarede for sit sendebud, og den bog, han åbenbarede før. Den, der afviser Gud, hans engle, hans bøger, hans sendebud og den yderste dag, er tydeligvis kommet langt på afveje. De, der tror, så er vantro, så tror,
så er vantro, så vokser vantroen. Gud vil ikke tilgive dem, og han vil ikke lede dem på rette vej. Fortæl hyklerne, at de vil få en smertefuld straf. De, der tager ikke troende som allieret i stedet for troende. Søger de ære i dem? Al ære vær Gud. Han åbenbarede for dig i bogen, hvis du hører Guds vers blive afvist eller latterliggjort, så lad være med at sidde sammen med dem, indtil de vender sig mod et andet emne. Ellers er du ligesom dem. Gud vil samle hyklerne og de vantro helt ned i helvede. Dem, der venter på at se, hvad der sker med dig. Hvis du opnår sejr fra Gud, siger de, var vi ikke med dig. Men hvis de vantro får succes, siger de, var vi ikke på jeres side, og forsvarede vi jer ikke mod de troende. Gud vil dømme mellem jer på opstandelsens dag. Gud vil ikke give de vantro midler til at overvinde de troende. Hyklere forsøger at bedrage Gud, men han lader dem være i deres bedrag. Når de står op til bøn, gør de det dovent, kun for at blive set af folk, og de husker Gud en smule. Svinge mellem, hverken med disse eller med dem. Den, som Gud lader fare vild, vil du ikke finde en vej for. O I, som tror, tag ikke vantro i stedet for troende som jeres allierede. Ønsker I at give Gud en klar sag imod jer? Hyklerne vil være i de laveste dybder af ilden, og du vil ikke finde nogen hjælper til dem. Bortset fra dem, der omvender sig, reformerer sig, klynger sig til Gud og overgiver deres tro helt til ham. Disse er blandt de troende. Gud vil give de troende en stor belønning. Hvad ville Gud opnå ved at straffe dig, hvis du er taknemmelig og trofast? Gud er taknemmelig, den vidne. Gud bryder sig ikke om, at folk taler grimt, medmindre nogen er blevet mishandlet. Gud er lyttende og vidne. Uanset om du gør det gode åbent, skjuler det eller tilgiver en krænkelse, Gud tilgiver og er i stand til det. De, der fornægter Gud og hans budbringere og søger at adskille Gud og hans budbringere og siger, vi tror på nogle og afviser andre, og ønsker at følge en vej midt imellem. Disse er de vantro. Vi har forberedt en ydmygende straf til de vantro. De, der tror på Gud og hans sendebud og ikke gør forskel på dem, han vil belønne dem. Gud er tilgivende, mest venlig. Skriftfolket udfordrer dig til at bringe dem en bog fra himlen. De bad Moses om noget endnu mere betydningsfuldt. De sagde, vis os det, Gud, tydeligt. Lynet slog ned i dem på grund af deres uhøflighed. Så adopterede de kalven, efter at de havde modtaget tydelige tegn. Alligevel tilgav vi dem for det. Vi gav Moses klar autoritet. I overensstemmelse med deres pagt hævede vi bjerget over dem, og vi sagde, bøj jer, når I går gennem porten. Og vi sagde til dem, at de ikke måtte overtræde sabbaten. Og vi modtog et højtideligt løfte fra dem. Men fordi de overtrådte deres pagt, fornægtede Guds åbenbaringer, dræbte profeterne uretfærdigt og sagde, vores sind er lukket. Faktisk forseglede Gud dem på grund af deres vantro, så de tror ikke, bortset fra nogle få. Og på grund af deres mangel på tro, og fordi de sagde en frygtelig bagvaskelse mod Maria. Og fordi de sagde, vi dræbte Jesus Kristus, Marias søn, Guds budbringer. Faktisk dræbte de ham ikke, og de korsfæstede ham heller ikke, men det forekom dem sådan. De, der er uenige om ham, tvivler på det. De ved ikke noget om det, men de følger bare spekulationer. De slog ham bestemt ikke ihjel. I virkeligheden oprejste Gud ham til sig selv. Gud er mægtig og vis. Alle de skriftkloge mennesker vil tro på ham, før han dør. Og på opstandelsens dag vil han være et vidne mod dem. På grund af jødernes ugerninger forbød vi nogle af de gode ting, som var lovlige for dem, og fordi de førte mange væk fra Guds vej. Og fordi de tog over, selvom det er forbudt. Og fordi de ødsler med folks rigdomme. Vi har forberedt en smertefuld straf til de troløse blandt dem. Men de af dem, der er standhaftige i viden, og de troende, tro på det, der blev åbenbaret for jer, og på det, der blev åbenbaret før jer. De, der overholder bønnerne, gør velgørenhed, tror på Gud og den yderste dag, vi vil give dem en stor belønning. Vi inspirerede dig, ligesom vi inspirerede Noah og profeterne efter ham. Og vi inspirerede Abraham, Ismael, Isak,
Jakob og patriarkerne. Og Jesus, Job, Jonas, Aaron og Salomon. Og vi gav David salmerne. Nogle budbringer har vi fortalt dig om, og andre har vi ikke fortalt dig om. Gud talte til Moses i en samtale. Budbringer, der bringer gode nyheder og giver advarsler, så folk ikke har nogen undskyldning over for Gud, efter at budbringerne er kommet. Gud er mægtig og vis. Gud vidner selv om, hvad han har åbenbaret for dig. Han åbenbarede det med sin viden. Englene vidner også. Men Gud er et tilstrækkeligt vidne. De, der afviser og forhindrer andre i at følge Guds vej, er kommet langt på afveje. De, der er vantro og gør ondt, Gud vil ikke tilgive dem, og han vil ikke lede dem på rette vej. Bortset fra på vejen til helvede, hvor de vil forblive for evigt. Det er nemt for Gud. O, folk, budbringeren er kommet til jer med sandheden fra jeres Herre, så tro, det er bedre for jer. Hvis I ikke tror, tilhører alt i himlene og på jorden Gud. Gud er alvidende og vis. O bibelfolk, overdriv ikke i jeres religion, og fortæl altid sandheden om Gud. Jesus Kristus, Marias søn, er Guds budbringer og hans ord, som han overbragte til Maria, og en ånd af ham. Så tro på Gud og hans budbringer, og sig ikke, treenighed. Lad være for dit eget bedste. Gud er en Gud. Ære være ham, at han ville have et barn. Alt i himlen og på jorden tilhører ham. Gud er en tilstrækkelig beskytter. Kristus nægtede ikke at være Guds tjener, og det gjorde de nærmeste engle heller ikke. De, der nægter at tilbede ham og er for stolte, han vil bringe dem til sig selv, alle sammen. De, der tror og gør gode gerninger, han vil betale dem deres belønning fuldt ud, og han vil give dem mere af sin nåde. Men hvad angår dem, der nægter og er for stolte, han vil straffe dem smertefuldt, og de vil ikke finde nogen anden beskytter eller hjælper end Gud. O folk, der er kommet klare beviser til jer fra jeres Herre. Og vi sendte jer et klart lys. De, der tror på Gud og klynger sig til ham, han vil give dem adgang til sin barmhjertighed og nåde, og han vil lede dem til ham på en lige vej. De konsulterer dig. Sig, Gud lærer jer om den person, der hverken har forældre eller børn. Hvis en mand dør barnløs og havde en søster, får hun halvdelen af hans arv. Og han arver fra hende, hvis hun er barnløs. Men hvis der er 2 søstre, får de 2/3 af boet. Hvis søskende er mænd og kvinder, får manden den andel, som de 2 kvinder får. Gud forklarer dette, så du ikke begår fejl. Gud ved alt.